sidder man der ligesom maligt og har fået uploadet sin, eller fået redigeret sin vlog fra i går og skal have uploadet den. Og hvad sker der så? Hej hej. Vi kan ikke uploade den, fordi at der er sket en ukendt fejl. Prøv at høre, det er anden dag i træk, at det sker. Men heldigvis gik, eller ikke heldigvis, gik mit internet også ned på computeren. Og den kan ikke finde routeren, så jeg tror, det er min router, der er noget galt med. Men det må jeg lige få lavet. Jeg lige ringe til TDC og lige få dem til at overvåge linjen. Det bliver nok en svær sag. Jeg er stadig til Randers nu. Lidt tidligt på den, men så kan man hygge sig med Daniel Ørum, inden at jeg skal lave aftenradio her i aften. Så nåede man til Randers. Sammen med DJ Daniel Ø. Det er mig. Konstitueret eftermiddagsvært på Radio ABC. Og en umanerlig flot fyr. Jamen, jeg kan ikke gøre folket også. Jeg skal lave aftenradio i dag, jo. Det er jo torsdag, og nu når vi er færdige med Djurs Sommerlandssendingen osv., så ryger vi jo tilbage til det oprindelige, som jo er min torsdag aften. Så jeg ved ikke, hvordan det kommer til at køre med, gåturen i dag. Jeg tror, jeg tager en gåtur over Randersbro, og så igennem Randersby, og så tilbage igen, og så bliver det så min gåtur i dag. Fordi at jeg tror ikke, jeg når hjem og går min faste rute. Men det bliver nok også spændende at se noget nyt, kan man sige. Så jeg tror ikke, den bliver så super lang i dag. Jeg tror, jeg skal have nogle chips. Velbekomme, Daniel. Er du så forberedt på, at andre prøver at køre din? Nu har jeg gået og øvet mig rigtig, rigtig længe på det der med at være DJ. Og jeg tror faktisk, jeg er blevet færdig, fordi... Altså, DJ's, ikke? Det er jo ikke så svært. Ikke sådan, altså... Jo, de står der og skruer på de knap, men sådan er det jo slet ikke. Og det er bare super, super nemt. Jeg ved ikke, om I har hørt de der, hvor I ligger ind over hinanden. Jeg tror, det hedder et bootleg, gør det ikke? Jo. Hedder det ikke et bootleg, ja, ja, når man lægger to forskellige sammen? Det vil jeg godt lave nu. Hvis I prøver at kigge herover, så har jeg mine to. Altså, det normalt ikke, så har de sådan nogle... Wow, se mig, jeg har sådan nogle plader og sådan noget. Det skal man slet ikke bruge. Vi skal bare have to knapper, og så har jeg noget lyd herover. Og så har jeg noget lyd her. Og så lægger vi bare dem sammen, og så kommer det bare til at lyde super fedt. Så nu er det DJ Honky Flash Honky Monk med... Det sådan skal det ikke vende. Med Hot and Cold i et... Se, han er hyggelig. Og det der, det er toiletter. Ja, det er toiletter, det har de ret i. Hold da, de kommer sgu alle sammen. Nej. Det er jo sgu da en hel karavane. De er blevet regnet væk nu. Er du klar? Yeah. Det er så simpelt, altså man skal Kato og sådan nogen, de gør det samme som det her, og det er bare nemt. De tjener bare penge. Penge. Og så fordi det skal se pisse nemt ud, fordi nu har jeg jo lavet et vinderhit, ikke? Altså det er jo 1000 millioner kroner lige i lommen der, men så fordi det skal se skide svært ud, så gør de alle mulige ting imens. De laver ingenting, de står bare og retter sådan lidt. Det var flot. Det lød faktisk fantastisk. Det er noget, sådan nogle DJ's, de gør det ret tit, det her. Yeah.
Hej. Faktisk så er det slet ikke torsdag mere. Det er faktisk fredag. Men det der skete i går, ja, da jeg kom hjem efter radioen, det var, at jeg gik lige på hovedet i seng. Så jeg nåede slet ikke at få uploadet, eller redigeret, eller sagt godnat og sov godt. Så det vil jeg lige gøre nu, sådan vi har det, det er ordentligt. Så indtil vi to, vi ses i morgen, som faktisk er i dag, som skal til at begynde, fordi det er morgen. Så må du holde og lægge. Tak fordi du kiggede med på det her afsnit af min vlog. Husk at besøge mig inde på Twitter, twitter.com/cdrastrup, eller på Facebook, facebook.com/drastrup. Vi ses i morgen.